Hej alle sammen og velkommen. Så i dag der skal jeg lave en video med produkter jeg har brugt op. Jeg har fyldt den her store pose op med produkter. Og forresten inden vi sådan går helt i gang, så skal jeg bare lige huske at sige, at hvis I vil have flere af sådan nogle her slags videoer, så like den her video. Og skriv det også meget gerne ned i kommentarboksen, for så ved jeg, at jeg skal samle flere produkter ind, når jeg ligesom har brugt dem op agtigt. Så ja, lad os bare komme i gang. Så jeg tænker, at jeg lige hurtigt starter ud med 2 produkter fra Matas naturlinje. Den ene det er en shampoo, og den anden det er en body shampoo. Og ja, jeg ved ikke, der er ikke så meget at sige om den. For mig virker det fint, og jeg er rigtig glad for, at der ikke er parfume og alt det der i, fordi det kan jeg ikke tåle. Så ja, det fungerer fint for mig. Det næste, jeg har brugt op, det er en balsam fra Stur, eller Stror, eller jeg ved ikke, hvordan man skal sige det. Men ja, det er en balsam. Faktisk så kan jeg ikke særlig godt lide balsam, og det er bare sådan generelt. Jeg bruger ikke balsam, jeg bruger aldrig balsam, fordi når jeg bruger balsam, så mister jeg virkelig meget hår. Jeg kan bare sådan rive det ud i klumper-agtigt, og det er bare sådan ikke så fedt. Så derfor så vælger jeg bare ikke at bruge balsam. 2 andre produkter til håret, det er de her 2. Det er en stor og en lille Batiste. Eller rettere sagt, det her er den sådan normale størrelse, man kan få i Danmark, og det her er en lidt større, som jeg har købt i Manchester. Den her er i duften Floral and Flirty Blush. Og den her, det er Coconut and Exotic Tropical. Og jeg elsker dry shampoo. Jeg bruger det stort set hver dag. Så jeg bruger utrolig meget af det her. Det næste, jeg har opbrugt, er noget, som jeg faktisk har opbrugt sådan her i går. Og det bliver jeg virkelig ked af. Det er sådan noget her vand. Altså bare helt normalt vand, som kommer i sådan en spray-ting. Og det jeg har brugt den til, det er, at når jeg har været tør i huden, så har jeg sprayet den i mit ansigt. Og det har jeg gjort et par gange om dagen, morgen, aften, og så når jeg er kommet hjem fra skole. Og den fungerer faktisk super godt, så nu har jeg brugt den op. Og jeg tænker egentlig, at jeg skal have anskaffet mig en ny af de her. Det næste jeg har brugt op er mega sørgeligt. Det er min Marc Jacob Daisy parfume. Det er den helt jeg tror det er den originale. Jeg kan stadig dufte. Den dufter så godt. Og ja, den her, den var i hvad? Den her var i 50 ml, og den brugte jeg op på lidt under et år, tror jeg. Og den har jeg bare været super glad for, så jeg har faktisk allerede anskaffet mig en ny i 100 ml. Så det næste jeg har brugt op, det er de her 2 spray deodoranter fra Nivea, og det er bare sådan mine yndlingsdeodoranter. Jeg kan bedst lide sådan spray deoer, så jeg kan bare rigtig godt lide dem her fra Nivea. Så har jeg brugt noget mere op fra Nivea, og det er de her 2 Nivea Soft produkter. Det er fuldkommen det samme, det er bare i sådan en dåse-agtig, og så i en tube. Og dem har jeg været super glad for. Så har jeg brugt endnu et Nivea-produkt op, og det er deres helt originale Nivea-creme. Som I kan se, så er der ikke noget tilbage. Og den er fin nok. Det er nok ikke noget, jeg vil købe igen. Men ja, den var fin nok. Så har jeg også brugt en Matas Natur Body Butter op, og den har jeg været super glad for. Der er heller ikke noget tilbage i, det ved jeg ikke, om I kan se. Den er uden parfume og alt det der, og jeg synes, den fungerer super godt. Nu går vi sådan videre til make-up og sådan noget. Der har jeg brugt det her, så ikke rigtig make-up, det er mere sådan ansigtsagtigt, men det er en Matas Natur 24 timers ansigtscreme, og igen uden parfume og alt det der. Og den er jeg så glad for. Altså, den er virkelig sådan, ja, den er bare dejlig og go! Men ja, jeg kan super godt lide den her, og den tror jeg, at jeg køber igen, hvis ikke jeg finder noget andet, som minder meget om, og som måske er lidt billigere. Det næste, jeg har brugt op, det er min MAC Fix Plus. Jeg har været super glad for den her, og den er sådan helt tom. Der er en lille mikrosmule tilbage nede i, jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Men det kan jeg simpelthen ikke få ud. Det er sådan, når jeg sprøjter med den, så kommer det ikke ud af den. Så ja. Og jeg har allerede købt en ny af dem her. Det næste jeg har brugt op er også et produkt fra MAC. Det er en læbestift, og det er den som hedder Pervette. Eller Pervette. Jeg ved ikke hvordan det staves. Ja, som I kan se, den er rullet helt op. Der er ikke sådan noget tilbage i, kun en lille smule nede i bunden. Og det bruger jeg egentlig med en pensel. Så altså, den er jo brugt op, men man kan stadig godt bruge det der nede i med en pensel. Så ja. Yeah. Jeg mener, det her var min første MAC læbestift, jeg nogensinde fik. Og jeg tror, jeg brugte den op på sådan noget 2-3 måneder, fordi jeg bare sådan brugte den mega tit, og jeg var virkelig glad for den. Så hvis I er sådan nye til make-up,
og I godt kunne tænke jer sådan en fin lyserød læbestift med en lille smule sådan glimmer, men totalt nedtonet, at man ikke lægger mega meget mærke til den, så er den her helt klart en, jeg kan foreslå, og den hedder Pervette, eller jeg ved ikke, hvordan man siger det. Den næste, jeg har brugt op, er en concealer, og den her er fra Wet n Wild. Det er deres Cover All Liquid Concealer Wand. Den ser sådan her ud. Det er bare sådan en, ja, den har sådan en her applikator-ting. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til den her. Den var... Oh my god, de gør det igen. Den var... Oh my god, de gør det igen. Den her var sådan lidt orange til mig. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har brugt den op. Det kan være, at den fungerer til mig om sommeren. Det kan jeg ikke huske. Men i hvert fald så er den meget orange i forhold til, hvilken farve jeg er lige nu. Men jeg har i hvert fald brugt den op på en eller anden mystisk måde. Det næste, jeg har brugt op, er også en concealer. Den her er fra Ninens Jord. Jeg har faktisk ikke brugt den 100% op, men det er fordi, den er blevet for gammel, så jeg bliver desværre nødt til at smide den ud, hvilket jeg er super ked af. For det første, så er den begyndt at lugte utrolig ulækkert. Og så er den begyndt sådan at kage rigtig meget og sådan krakelere, så du kan tydeligt se, at du har den på. Så det er jeg rigtig ked af, men den må ligesom ryge ud med produkter, jeg har brugt op, a.k.a. at den er udløbet. Og ja, men altså, den er tæt på at være brugt op, så ja. Den har jeg været super glad for, men jeg tror ikke, jeg køber den her igen, fordi jeg har haft den før, og problemet med den anden var det samme, at den bliver for gammel alt for hurtigt. Det næste, jeg har opbrugt, er en neglelak fra MAC. Det her er en helt sort neglelak. Jeg kan simpelthen ikke se, hvad der står nede i bunden, hvad den hedder, fordi det står med sort, og den er sort. Men det er MAC sorte neglelak. Jeg tror ikke, der er så meget andet end at sige, at den er sort, og der er ikke så meget tilbage i. Den begyndte at klumpe, fordi jeg har haft den så længe og har brugt den så meget, og der næsten ikke er noget tilbage i. Og den har jeg også allerede købt en ny af. Det næste, jeg har brugt op, det er Derma Facial Wipes. Det er bare sådan nogle her renseservietter. De fungerede super fint, men jeg har ikke tænkt mig at købe dem igen, fordi jeg har fundet nogle, der er bedre. Og hvis I er interesseret i at vide, hvad for nogle det er, så er det dem her. Det er sådan nogle Sensitive Beauty Farm renseservietter, og de er bare fra normal. Og dem kan jeg super godt lide. Men i hvert fald så har jeg brugt den der op, og jeg har ikke tænkt mig at købe dem igen. Det næste, jeg har brugt op, det er en håndcreme fra EOS, eller EOS. Jeg kan ikke huske, hvad duft den her har. Jeg tror, det er den der med mint, eller sådan noget. Men det er i hvert fald den blå af dem, og ja, den fungerede fint, men jeg har ikke tænkt mig at købe den igen. Jeg synes, den er for dyr i forhold til, hvilket produkt man får. Så har jeg brugt en mini Moroccan Oil op. Den her, det er den til alle hårtyper. Jeg elsker Moroccan Oils duft. Altså, jeg kan ikke få nok af den, og jeg bruger Moroccan Oil hver gang jeg har været i bad, når mit hår er vådt. Så bruger jeg det sådan i spidserne og kører det sådan lidt op her, og faktisk så tager jeg det helt herop til. Jeg ved godt, at det ikke er så sundt, at man får det her i hårbunden og sådan noget, men jeg tager det ikke i hårbunden, jeg tager det bare sådan i hårene øverst her. Sådan så mit hår bliver sådan... Altså, det er ligesom en... I stedet for balsam, så bruger jeg Moroccan Oil, efter jeg har været i bad, så det er sådan... Ja... Yeah. De næste to produkter, jeg har brugt op, det er 2 læbepommader. Den ene er fra Labello, det er deres SOS Lip Repair, og den anden, det er en Cool Lip Gloss. Make it slime, står der det? Der står nok make it shine. Nej, der gør sgu ikke. Der står make it slime, tror jeg, det ser ret klamt ud. Den her har jeg været super glad for, den har været mega effektiv. Og den her har været utrolig skuffende. Den er sådan meget klam i det, synes jeg. Den var sådan, ja... Yeah. Jeg synes bare, den var ulækker. Generelt er jeg bare ikke så meget til lipgloss. Men hvis du er til lipgloss, så er den sikkert helt okay. Det var det for den her video. Jeg håber virkelig, I nød den. Og som jeg sagde før, hvis I vil have flere af de her slags videoer, så må I meget gerne like den her video og skrive, at I gerne vil have flere ned i kommentarboksen. Jeg har også en masse produkter, jeg fortryder, jeg har købt, så hvis du også vil se sådan en video, må du også meget gerne skrive det ned i kommentarboksen. Husk at abonnere, hvis du ikke allerede har gjort det, og du gerne vil se flere videoer fra mig af. Og ellers er der vel ikke så meget andet at sige, end vi forhåbentlig snart ses igen. Hej hej! Hej alle sammen og velkommen. Så i dag der skal jeg lave et fødselsdagshaul, fordi den 3. april, der blev jeg 15 år gammel.